Og det er du. For helvede, Henrik, den forsvinder jo hurtigt væk. Jeg kan jo ikke nå at filme den. Hvor fanden blev den af? Nu får jeg lige til en forbiflyvning. Er du med? Ja, jeg er med. Er du med? Lavt henover. Ja, tak. Hvor helvede blev du af? Over nu. Det kan jeg simpelthen ikke se. Nej, må jeg prøve? Ja, du må. Den filmer? Ja, den filmer. Okay. Ja, hvor fanden er den henne? Der er den, ja! Åh! Og man kan ikke se den på skærmen. Simpelthen. Nej. Det er kun noget med point and shoot, eller aim and shoot, eller hvad hedder det? Aim and shoot, ja. Vi lander. Ja, ja. Det kan vi da måske tage. Du har noget med de der træer, Henrik.